Hej Tove. Troldhajen, mere kendt som Goblin Shark på engelsk, en meget speciel fætter og meget sjælden. Ja, og troldhajen, også kaldet Goblin Shark, den lever i forskellige dele af verden, og den er mest kendt i Asien og i Sydafrika og Australien og New Zealand, men den findes også i Nordamerika og Sydamerika, omkring San Francisco i Nordamerika og ved Brasilien og Chile i Sydamerika. Og så er den blevet fundet enkelte steder i Europa, vest for Spanien og nord for Spanien og på Frankrigs vestkyst. Men som sagt, så bliver den bliver fundet hyppigt omkring Japan. Jeg er en meget køn og sjælden haj, og når jeg bliver født, så er jeg 82 cm lang, men jeg kan komme helt op til at være 107 cm lang. Jeg lever, eller jeg får det meste set i 100 meters dybde nede i noget mørkt vand, men dykker har også fundet mig i 1300 meters dybde. Jeg er et rovdyr, og jeg er mindre præg end mig selv, som små fisk og krabstyr. Jeg kan spise det hele. Min levetid, det er der faktisk ikke nogen, der ved. Man har ikke lavet forsøg nu med Goblin Sharks og hvor lange de bliver. Jeg ser ud som jeg gør, fordi jeg har ikke brug for så meget. Jeg har brug for nogle skarpe tænder, så jeg kan spise dyr. Og jeg er blind, eller i hvert fald meget tæt på blind. Og det er fordi jeg leder ned i det her sorte vand, hvor jeg ikke har brug for at se noget. Jeg skal bare føle mig frem. Der er ikke blevet fundet nogen gravide kvindelige Goblin Shark, så man ved faktisk ikke helt, hvordan det kommer til at, hvordan det foregår med fødning af de her specielle gutter. Og så er der historien om nissehajen, Goblin Shark, om hvor gammel selve hajen er. Og den er en del af en familie, der hedder, nu skal jeg se, om jeg kunne udtale det rigtigt, Mitsukurididae-hajen familien. Og den familie af hajer, den er 125 millioner år gammel. Og den race, det er en lidt speciel race, fordi at der findes kun 3 forskellige hajer i den race, og en af dem det er Goblin Shark. Og de andre hajer, de er uddøde. Ja. Og hvor kommer hajen fra? Ja, den her hajen har jo som sagt udviklet sig fra den race. Og nu lever den jo steder, som der er varme, som i Australien og Asien og Sydafrika, hvor der er rimelig varmt. Og hvordan jager hajen? Hajen den jager på den måde, at den svømmer rundt, og så finder den fisk ved man skal tænke på, at hajen stadig er blind, eller meget tæt på at være blind, så den føler sig frem. Det er som om den har sådan nogle sensorer i næsen, og så når den mærker en fisk eller en krabbe nede på bunden af havet, fordi den jager meget nede på bunden af havet, de små dyr og små fisk, så når den kan mærke, at nu er der gevinst, så tager den kæben frem, ud af munden. Kæben rører ud af munden, og rundt om offeret, og så bliver det spist. Godt og grundigt, du. Og man skal tænke på, at det stadig er en rimelig god jæger, selvom at det er et meget langsomt dyr. Meget langsomt og rimelig stort dyr, men alligevel så kan den liste sig ind på rimelig små dyr. Jeg er stadig meget ukendt for den menneskelige race, og det viser bare, når man kigger på mine fakta, at der er stadig meget, der ikke står klart om den her Goblin Shark. Men man har jo fundet den over steder på hele verden. Det viser bare, at den kan leve i mange forskellige slags klimaer. Og den ikke er kræsen, fordi de her fisk, der findes i Sydafrika, der kan bare finde nogle andre fisk magen til i Sydasien og spise dem. Yes, så siger vi tak, og det var Mikkel og Felix. Farvel.